Did I know? No, I'm not going in again. If we're going to see more. You're more than Nick. You're more than Nick. Hey, try them to all do more to then the start down. I did not do more. No. You are so, you are so, you are so. No. I'm going to go back to no. Jeg tror, de er lidt, jeg tror også, at jeg er lidt nervøs for at gå nu. Jamen, må da godt være. Ja, så. Hey, den er, den er meget speciel. Okay, mor. Hvis du holder op, mor, så giver vi dig en løs. Skal du også holde op? Er du med? Ja.
vi er så fornemme, så. Ja, hun har jo selv været angrebet af en hund, som keder sig om Mio, så hun er ikke så glad for hende. Nej, men jeg synes nu, hun tager det ret så pænt. Jamen, den lyd der, hun siger. Ja. Det er klart en frygt. Ja. The staff not coming. Want concrete? Yeah, the staff is in it. Hun passer på sin små kæde jo. Ej, giv mig den. Jamen, det var det, jeg ville. Hvordan ville du det? Og så den lidt der. Så var jeg den lidt der. Yeah.